I dag laver vi en video på dansk, på grund af at, fordi vi kan. Faktisk fordi en af mine venner spurgte, om jeg ikke kunne gøre det. Men lige nu er vi faktisk på et tog. Hey, look at my finger. Hvad? Okay, men nu er vi faktisk gået i gang med video. For real. Hallo, hvor er I henne? Hvad er det? Hvem er det, vi har et overview af her? Som jeg ikke rigtig kan se mere. Overview. Nå, vi hopper af toget. Eller gør vi? Hallo, kom på toget. Jeg gider ikke at håndte de der armor trucks. Jeg ved godt, I gerne vil have pimpet jeres biler. Men seriøst, der er ikke noget ved at sidde og bruge hele dagen på at håndte armor trucks. Ja, okay. Fordi kan I huske, hvor sjovt vi faktisk havde det i går? Ups, jeg må ikke snakke grimt. Vi har et overview af den. Bare lige ved det. Jeg kommer til at skyde på hjulet. Nick. Jamen, det kan man ikke. Eller det kunne jeg i hvert fald Nick, du skal tænde noget lys. Sjovt, så jeg gider jo ikke godt lidt tænde. Jo, optager. Optager. Ja, jeg optager faktisk. Så nu er du med i videoen, Sebastian. Hvorfor glæder jeg? Ej, hallo. Hallo, er det her nyt? Er det her nyt? Prøv lige at komme og kigge. Au. What the fuck? Prøv lige at komme og kigge det her. Oh my god. Hey, hvor blev det nu af? Ej, nu gik det væk. I kender godt det der er på de der tog, der sådan knækker. Hvad laver den? Ej, hallo, de her vogne skulle da være ryge af. Hallo, de her vogne, de gør sådan, så jeg falder hele tiden. Rejs dig nu, din fede af, mand. Jeg kommer på igen. Hallo, prøv at se, de rykker sig dem her. Jeg tog optagelse af det her. Gå ind og se min video. Så kan I se, hvad fanden det var, der foregik. Det var noget mærkeligt, der skete. Prøv at se, den har rykket sig. Prøv at kigge, den har rykket sig. Det er det, jeg siger, den har rykket sig. Oh my god. Hallo, Emil, du skal så meget med på det her tog. Toget, det rykker sig. Eller, altså, du kender godt de der brune vogne ting. Ej! De spawnede oven i hinanden! Oh my god! Hallo, prøv at kigge, det der for vognene, de gjorde det der. Oh my god! Hvorfor? Jeg løb ind i toget. Jeg sidder fast. Jeg sidder fast. Hjælp mig. Sådan der. Hop over på det andet. Hop over på det andet igen. Ej, jeg væltede. Shit, man. Oh my god. Hvorfor vælter jeg hele tiden?
på toget. Jeg prøver at blive på toget i hvert fald. Oh my god. Hvor er det godt, jeg optager det her. Ej, hallo. Hallo, jeg optager det lige nu, mand. Ja, så nu tror jeg faktisk lige, at jeg sætter den her over til engelsk. Grund af, at det begyndte lige at blive lidt epic. Ej, det ville være lidt mærkeligt, hvis jeg lige pludselig midt i videoen. Men tak. Nu vil jeg så lave en video på engelsk, så vi ses en anden dag.